vores 10. klasses boglige undervisning, der ønsker vi at forberede eleverne på den undervisningsform og det uddannelsesmiljø, som de møder efterfølgende. Og ruste dem til at gå i gang med den ungdomsuddannelse, som de vælger, når de er færdige her hos os. Og det bliver dels igennem nogle fokuserede fagkursusforløb, og også igennem nogle projektforløb, hvor de i højere grad jo har mulighed for at fordybe sig, og også selv skal tage ansvar for den læring, som de gennemgår. Med det projektforløb, vi har på Vandel 10, der har du mulighed for at styrke dine svagheder og vedligeholde dine kompetencer, men altså få fyldt dine mangler ud. Og det er også med til at gøre, at man tør mere stå frem, da vi har så mange fremlæggelser og projekter i løbet af året. Ja, så man bliver bedre til at fremlægge for eksempel også. Og noget af det, jeg også godt lide, det er det der med, at man selv valgt, hvad man vil have. For eksempel, hvis man vil have noget litteraturhistorie, så i stedet for, at der er nogen, der sidder og synes, det er rigtig spændende i en folkeskole, og andre de bare tænker, at det er det værste, så sidder man samlet dem, der godt kan lide at have det, og det synes jeg, undervisningen bliver meget bedre af. Jeg synes, at Vandel 10 er en... Altså, det er en helt god undervisningsform, hvor altså, du, når du kommer til team, så du er altid glad, og du er klar til at få undervisning, fordi du får undervisning i det, du selv har valgt. Så du kan aldrig komme til undervisning og sige, ej, det her det gider jeg godt nok ikke. Men det er også det der med, at man selv får lov til at vælge, hvilket fag man vil have, hvilket emne man vil have, hvilket niveau det skal være på. Alt er ligesom op til dig selv, og det er også derfor, man får meget ud af det, fordi det er noget, der interesserer en. Ja. Altså, man har valgt det ud fra interesse. Ja, og så er det også, altså, man kan jo så vælge det, som man skal blive bedre til. Ja. Det synes jeg, er rigtig fedt. Vandel 10 gør sådan, at man kan forberede sig ud i sin uddannelse, hvis man skal bruge meget engelsk i sin uddannelse. Så kører de meget ind i det. De kan fx tage det fra starten af med grundkurser og sådan noget. Hvor man så arbejder sig op, og så er fuldstændig klar til den uddannelse, som man nu skal have. Jeg synes, det er helt fedt. Også fordi, at man ikke bare sidder i den samme klasse lige siden, men man sidder sammen med andre mennesker, man får undervisning af alle mulige forskellige lærere, så man er også sådan mere klar til at komme videre, synes jeg. Men specielt det her med projekterne for eksempel, hvor lærerne virkelig, de har virkelig gjort meget ud af det, og det synes jeg, at for vores skyld, synes jeg det er fedt, at man har virkelig muligheden for, jeg tror det smadrer igennem, eller hvad man siger. Men det er virkelig, altså, du har alle muligheder for at opnå noget, så er det jo egentlig op til dig selv. Vi oplever, at det giver dem en anden tilgang til undervisningen. Vi oplever en væsentlig øget motivation og lyst til også at arbejde med den boglige undervisning i vores 10. klasses forløb, end det vi har været vant til i den gamle 10. klasse, hvor eleverne i høj grad har oplevet det som lidt af en gentagelse af det, de har lavet i 9. klasse, og hvor de jo slutter af med folkeskolens afgangsprøve efter 9. klasse, og egentlig tænker, nu har de gjort det, som skal være deres grundlag for ungdomsuddannelsen. Og så også fordi det er så projektorienteret, som det er, så altså, man bliver meget, sådan, meget bedre til at sådan, sidde inde i sin lille kasse og bare sidde og arbejde med noget grundigt, og det er også... Altså, det er jo bare forberedelse til at komme videre ud på de videregående uddannelser som gymnasie og handelsskole.